så skal vi se, hvordan man kan bruge, eller i hvert fald gå via WordMat ind i Excel og lave statistik. Og der er 3 forskellige udgaver. Den ene, hvor vi bare får rådata. Det kunne være, at vi bare fik at vide, hvor mange søskende nogen havde. Så det kunne være, at vi fik sådan en række med tal her. Nu skal jeg nok lade være at sige en hel masse. Men det er altså ikke en tabel med noget. Det er bare nogle værdier, som sådan er givet egentlig sådan en lang række her. Det er det, vi kalder rådata. Det kunne også være, at vi havde fået en ugrupperet hyppighedstabel. Så kunne det fx være, at vi havde en karakterskala, og hvor mange der så havde fået den karakter. Det kunne også være, at vi havde en grupperet hyppighedstabel. Det kunne være noget med, hvor gamle folk var på en campingplads eller et eller andet. Og så var der måske nogle intervaller. Så herover der har vi altså nogle intervaller, sådan at der står, at man kan være fra 5 til 10 år, og så står der måske, at det var der 15, der var. Det er, hvis det er grupperet, så har vi intervallerne. Her der har vi bare enkeltværdier af deres hyppighed, og her har vi bare en række med tal. Når vi er her i WordMat, så i Word, så går vi op og finder WordMat-fanen heroppe, og så er der den her, der hedder statistik. Den klikker vi på. På min, der skal man lige aktivere makroerne. Og så kommer vi her ind i en Excel-fil, hvor at jeg vil tale om de første 3 faner, der ligger hernede. Hvor den, der bare hedder data, det er den, vi bruger, hvis vi får den her række med observationer, altså række med tal, der skal analyseres. Der er den ugrupperede her, hvor vi får en hyppighedstabel, der ikke er i intervaller, og så har vi den grupperede her, hvis vi får en hyppighedstabel, som er i intervaller. Og vi kan starte med den her med rådata, så det kunne være, at det var noget med, at folk havde svaret, hvor mange søskende de havde. Og nu finder jeg bare lige på lidt tilfældige tal her, hvor der lige er nogle af dem, der... Og det er lige meget, hvilken rækkefølge de tastes ind i. Selvfølgelig er det nok nemmest at taste dem ind i den rækkefølge, man får dem. Så 21 observationer, og efterhånden som jeg taster dem ind, så laver den faktisk hyppighedstabellen for os. Så den siger 0 søskende, det var der 2, der havde. 1 søskende, det var der 3, der havde. 2 søskende, det var der 6, der havde. Den laver prikdiagrammet. Og så kan man bede den om også at lave det til intervaller. Og man kan her klikke på den her knap og lave kopier til øvrige ark, så kommer det også herover i de andre ark. Den klikker jeg lige på. Klik. Og så er der faktisk allerede udfyldt herinde, hvor den så har taget hyppighedstabellen, den selv lige lavet herinde, har den taget herover, og så har den lavet en frekvenstabel og en summeret frekvens her, hvor den altså lægger de her frekvenser oven i hinanden og får de her værdier her. Så hvis vi kigger på det her søskende scenarie, så er der i det her tilfælde lidt over 82%, som har 3 søskende eller færre. Det er sådan, det skal forstås. Så man har alle de hyppigheder, eller frekvensen her, som er lagt sammen for at få den her. Og så bliver der lagt de 11 mere oveni til her, og de 5,9 oveni, og så er vi på 100%, der har fra 6 søskende og ned. Så laver den boxplot, mindste værdi i den her ende, største værdi i den her ende, medianen her, første kvartil her, og tredje kvartil her. Medianen deler op i, at 50% har 2 eller derunder af søskende, og den anden halvdel, altså fra medianen og op, ligger der også 50% af observationerne. Så der er altså også fra 2 og op, ligger den anden del. Første kvartil her deler op i, at der ligger 25%, der har fra 1 søsken og ned, og så ligger der 75%, der har fra 1 søsken og op. Det er sådan, vi aflæser boxplottet. Og det sidste her, den tredje kvartil her, den deler så de 25% højeste værdier. Og det behøver ikke være godt eller skidt eller noget. Hvis det sådan er i løbetider, er det jo nok ikke så godt at have de 25% højeste tider.
Og så deler den også, det er den der hedder øvre kvartil her, at 75% har 3 eller derunder. Trappediagrammet viser den summerede eller akkumulerede frekvens, som står herover. Det vil sige, at når jeg går ind og læser ved 50%, så finder jeg medianen her. Hvis jeg går ind og læser ved 25%, så får jeg første kvartil, og hvis jeg går ind og læser her ved 75%, så får jeg tredje kvartil. Den har også lavet et pindediagram for os, og den har lavet et prikdiagram. Så herover i de grupperede, der er vi nødt til at have inddelt vores datasæt i intervaller. Og det gør jeg egentlig herhenne under data, så nu er jeg lige hoppet fra grupperet over til data, og så siger jeg, at mit observationssæt starter her ved, at nogen har svaret lavest, har svaret 0. Så jeg kan godt sige, at den laveste værdi, jeg har, den er 0 her. Det kan også godt være, at man kunne bruge en lavere værdi, hvis man for eksempel ville opnå et pænt tal. Det kunne være, hvis man havde skruestørrelse, og man startede og sagde fra 30 til 35, selvom den laveste værdi var 34 for eksempel. Og den højeste værdi, jeg har her, det er 6-tallet, men jeg tror, jeg lige prøver at skrive 10, fordi det er et lidt pænere tal end 6-tallet, der er sådan lidt midt imellem. Og så siger jeg intervallængde, og siger, at den skal måske bare dække over 2 forskellige svarmuligheder. Så fra 0 til 2 søskende, det er der 9, der har. Fra 2 til 4 søskende, det er der 5, der har. Og fra 4 til 6 søskende, det er der 1, der har. Og så har den lavet de her 2 0-intervaller med, fordi jeg jo bad den om at slutte her ved 10. Jeg kunne også sige, at den skulle slutte ved 6. Og at intervallerne skulle have en bredde på 3 i stedet for, eller en længde på 3. Og så har den så lige pludselig kun 2 intervaller, fra 0 til 3 og fra 3 til 6. De sidste, ja, det er egentlig det. Så har den lavet det her histogram, og det er klart, at jo færre intervaller man har herovre, jo færre søjler er der i histogrammet. Så hvis jeg går tilbage til det, jeg havde før med en intervallængde på 2, så får jeg i stedet for de 3 søjler med hver deres hyppighed. Og man kan se, at der er ikke særlig mange, der har rigtig mange søskende her, fra 4 til 6 søskende. Det er der ikke så mange. Så det kunne også være, at man fik udleveret fra start den her grupperede observationssæt her, hvor at man havde en grupperet hyppighedstabel. Så det kunne være, at vi havde et eller andet, hvor meget man fik i lommepenge, og så kunne det være, at der var fra 0 til 50 kroner, og fra 51 til 100 kroner, fra 101 til 150 kroner. Så der har jeg ligesom selv lavet intervalbredden på 50. Den behøver ikke være stor. Og så er der måske 45 elever, der har svaret det her, 32, der har svaret det her, 12, der har svaret det her, og 9, der har svaret det her. Og så regner den frekvensen for de forskellige intervaller. Typeintervallet, det hyppigste interval, det er det med den højeste frekvens. Så i det her tilfælde er det mest almindeligt at svare fra 0 til 50 kroner. Den her middelværdien her, det er gennemsnittet, kan vi også kalde det. Og så har den ligesom vi talte om før, har vi mindste værdi og største værdi på boksplottet, medianen, hvor 50% ligger her og 50% ligger her. Her er der også kommet en sumkurve, som egentlig viser den summerede frekvens, og man har slået ned de steder, hvor intervallerne ligesom slutter i deres frekvens. Så man kan gå ind her ved 50 og se, hvad medianen er. Tredje kvartil heroppe ved 75 og første kvartil hernede ved 25. Så man kan få en masse gode data og en masse fine diagrammer ud af at skrive sin datasæt ind her i Excel. Og så kan man jo bagefter finde ud af det, hvor meget af det man vil have kopieret ind i sin opgave. Det kan være, at man gerne vil have det her diagram
Det kan være, at man synes trappediagrammet var interessant, så kan man